smager så godt, den her. Det er en cheeseburger med ekstra ost i. Dejligt Og masser af grøntsager. Så har vi noget cola. Ikke light, det kan vi ikke lide. Ikke light, anti-light. Paprika skal der til. Hej, så sidder jeg her med min salat og er sund. Den er god med kylling. Uden panering. Det er meget mere fedt i. Og en Cola Light. Fordi vi gider ikke have de der tomme kalorier. Line, har du dressing på? Nej, det har jeg ikke. Det er federe. Så det går jeg ikke ind for. Bare bedre lige sådan en helt naturlig salat. Jeg er nødt til at indrømme nu, at jeg er blevet nødt til at tilsætte dressing, fordi den her salat, den er lige lidt for salatagtig. Den består sindssygt kun af blade på den her størrelse. Ja, så vi kan se. Ikke så hurtigt. Ikke det mest interessante, så den blev lige tilsat en rigtig, rigtig god dressing. Som skulle sige at være fedt færdig. Er du med? Det her fedt, det sætter sig bare lige på sidebenene. Hvad vil du gøre ved det? Jeg skal til over for fitness og forbrænde det hele, alt det jeg tager på i dag. Hvor meget har du spist for? 49,5 kroner. Ja, men hvor mange kalorier har du spist, Camilla? Jeg har spist omkring 1000 kalorier. Det kommer til at tage lang tid, hva'? Men det smager godt. Det er rigtigt nok. Det er godt med cola. Der har jeg så været heldig, for jeg skal kun forbrænde 350 kalorier. Vil du tænke over det til en anden gang, Camilla? Ja, det vil jeg tænke over til en anden gang, Line. Det lyder godt. Det er hårdt. Hvor langt er du kommet? Jeg har forbrændt 213 kalorier. Det er ikke engang en cheeseburger endnu. Og jeg har været i gang i 17 minutter. Det er fandme hårdt, for så meget sveder på mine fingre. Det ser godt ud. Ja, jeg er jo allerede halvvejs. Jeg er over halvvejs med at forbrænde mine. Så det kunne være, at du skulle vælge en salat næste gang. Det gør jeg også, tro mig. Ja, her ser vi så Line, der er i gang med at forbrænde sine 245 kalorier. Line, hvordan går det? Jeg har forbrændt 71 nu, og jeg er virkelig dårlig til det. Prøv lige at se, hvor dårlig hun er. Hun kan ikke finde ud af det. Ej, jeg synes, det er flot, Line. Du bliver bare ved. Hvad laver du? Jamen, jeg ved ikke, hvad den her maskine hedder, men det er hårdt. Lige nu træner du hvad? Det ved jeg. Benene. Hvor langt er du kommet med kalorier? Det er hårdt.